Her hos ICM har vi valgt at investere i tre Miro-robotter, i det vi på vores 12.000 kvadratmeter store lager havde behov for at eliminere nogle af de ikke værdiskabende processer, operationer, som vi forholdsvis nemt kunne automatisere. Vi har grebet projektet an ved kun at fokusere på indgående varer. Vi har set på den proces, hvor vi transporterer varer fra vores varemodtagelse og så til indplaceringen på vores højlager. Vi kommer aldrig nogensinde til at undvære vores medarbejdere kød og blod. Robotterne kommer til at skulle fungere i et samarbejde med netop vores dygtige medarbejdere, og de er kommet for at blive.